Jamen, jeg tager til Metropolis Hospital jo. Lortet virker ikke her jo. Vi har et lortehospital her. Nå. Ja, okay. Eller hvad? Så bare lad ham gå, når det er. Yes. Det var vist. Det er ikke der. Hvad så er det her? Hvad så? Det var igen. Bare agenter på tøjet. Så var der rundt i. Eller vil du ikke have den der hvad for mig? Den vil jeg sgu gerne have. Nej. Er den til mig, den der? Jeg gider ikke have den. Jeg stjæl for Er du fucking sindssyg? Jeg stjæl for Victor Eriksen. Men ja, det er så meget budget, det der. Ja, du fanden er det så? Nå, er du klar, buddy? Hvor fanden kan jeg da ikke se det? Ja, så. Du skal på eventyr eller something. Bare kør videre, ikke, betjent? Kappe-betjenten. Kappe-betjenten. Jeg kan ikke finde nogen term. Hvad er det, du laver, mand? Det er ikke noget stærre, eller så. Vi skal ikke ind til nogen sider, mand. Betjent, du var jo betjent, ikke? Så fuck off, ikke? Lige et øjeblik, jeg så. Det er ikke en betjent. Hvad laver du? Du kører med min kammerat. Du kører med min kammerat, din psykopat. Jeg kører sgu da bare ud, mand. Hvad er det der har taget min sniper, mand? Det var min bil, den der, mand. Sniper. Hvad? Jeg havde en sniper, der. Jeg har noget våben på mig. Prøv at køre rundt med en død person. Herr betjent. Ja, gør det. Herr betjent. Oh my god. Ja, men jeg havde en fucking sniper, mand, og den forsvandt ud af min bil, mens de andre kommer og fanger af mand. Nu skal jeg sidde og bruge tid på at lave en fucking... hjælpe dig med, fordi at... Nu skal jeg sidde og bruge tid på at lave en sag, mand. Det var pisseirriterende. Men hvorfor tager du den bil her? Hvorfor tager jeg en bil, der var ulåst? Ja, det er, der ligger døde mennesker i. Og? Det er dagen simpelthen for kort til. Den er væk lige et øjeblik. Så vi kan udføre vores arbejde her. Er du okay? Nå, det er der, du er, mand. De stemmer. Jeg synes, de stemmer over det hele, mand. Undskyld mig her. Hvorfor skyder I bare hernede? Har du det godt? Er du repræsenterer vist en, der går rundt i samme tøj som dig? Er det forstået korrekt? Ikke lige nu. Okay, det er godt. Nå, okay. Men Hvorfor der bliver skudt hernede? Hvorfor er det, I skyder bare ham der? fordi han tager biler, hvor der sidder døde mennesker i. Altså, nu ved jeg, Medic har lige hjulpet ham deroppe, og så skyder I ham. Altså, det ved jeg ikke, om de har. Men altså, han går ind i en bil, hvor der sidder døde mennesker i, ikke? Så... Altså, så må de jo prøve at stoppe ham, Medic. Det giver da ikke ret til at skyde ham. Metropolis EMS Han har taget en her, bil, er du som ikke okay? tilhører Altså, andre, jeg blev... Ja, hvad så? Og hvad så? De har jo ingen rettighed til at skulle skyde. Altså, de attitude, der var så let, at du kører rundt med min døde kammerat på bagsædet. Så spiller du smart bagefter. Og det var ren provokation, du gjorde det, ikke? Ja, altså, der er ikke mere i det. Super, så forsvinder jeg igen. Hej hej. Så går jeg tilbage til at få Simon Marsgaard banet. Super. Hvad det hedder, Simon? Hvad synes du selv om det der før? Hvad snakker du om? Ja, det ved du godt, hvad jeg snakker om. Hvor kender du mit navn fra? Jeg kan kende det fra de fucking tøj, mand. Jeg spørger Simon, og så svarer du, ikke? Jeg ved ikke, hvem du er. Jeg kan få min sniper igen. Ej, han lukkede ud. Gale pussy, mand. Broderskabet op i røven, mand. Faggots. Hvad sagde du nu? Hun har en lockpick. Er det ham igen? Det er bare dum eller hvad? Fed kørsel, dude. Jeg snakker fint. Har du ID med dig?
Kom ind, kom ind, kom ind, kom ind. Ej, så hold du der, mand, din møgung. Hvor fanden er body af? Er du klar? Ja. Klar til at unleash the hell on these bitches. Det er jeg glad for. Kør ind i venstre. Nu. Er du klar? Jeg laver bil. Ja, lav den hurtigt. Tak, det er fint. Nå, der skal jo køre noget mad herovre i markedet. Bare kom. Jeg har også lige råd til 2 zip-ties udmærket. Og jeg har masser af mad, hvis der er. Okay, fint nok. Hvad giver cigaretter? Er det politiet? Det gør betjente! Det er fint, hvis han skyder, så skyder vi fandme også bare. Ja, 100. Jeg er i gang igen, ikke? Nå, lad os få lukket mine forældre og skyde dem, ikke? Panzer! Det er bjul. Kør nu! Ja. Er du klar? Kom her. Marco, bag dig! Hernede! Hernede vejen! Ja, okay. Lige ud! Nå, så var de herom lige pludselig, det var det pisse til. Kør hurtigt! Vi skyder! Ja, vi skal køre hurtigt. Tjern dig, mand. Er du klar? Ja. Det er den. Oh my god, de kan sten herinde, ikke? Ja. Starter også lidt robbery. Faggots. Fuck, mand. Nå, der kom nogle kufferter derhen. Jeg tror, jeg fik måske 2 eller hvad. Shit. Ja, okay, vi blev nedlagt. Jeg tror, de var i overtal. Body lever stadig. Han fik dem alle sammen. Han fik dem. Du kommer jo som sendt fra guderne. Metropolis EMS her. Det er godt, du kunne komme. Kan jeg ikke få et plaster? Er du okay her? Ja, jeg har det meget bedre nu. Lige sådan noget til dig. Kan jeg ikke få et plaster? Jeg er ved at falde om. Lige 2 sekunder, jeg skal lige være færdig med den her. Jeg har det godt med ven. Du har det okay? Jeg har det godt med ven. Jamen, det var godt. Og du havde brug for et plaster? Ja, det er Det klarer vi lige. Det er også så lidt her. lige for dig for godt arbejde. Tak. Nå, skal vi komme videre? Det var alligevel en okay pistol, jeg havde. Sådan der. Lad os komme videre. Tusind tak for hjælpen. Det var så lidt her. I kan ikke gå i gang igen, jo. Det er vores, så var det her. Hallo? Vi vandt jo den omgang der. Ja, vi Tak, var mand. opgang, og så er en eller anden civil, der altid de civile. Det var ham der. Det var bare, der tager ting. Kunne du ikke finde ud af unflippen eller noget? Det kan man ikke herinde. Jeg har unflippet den der. Gør du? Ja. Havde du hovedet i driver seat, da du hoppede ind? Nej, jeg unflippet. Nå, man kan godt. Man kan sgu godt.